sammen, og velkommen tilbage til min kanal. I den her video bliver faktisk en rimelig lang video. Det bliver gennem hele måneden, og det vil jeg forklare lidt mere om. Hvis I har lagt mærke til det, så har jeg ikke uploadet nogle videoer i de sidste 2 uger nu, fordi jeg har virkelig haft planlagt til den her video. Jeg har haft planer om, at jeg vil lægge en video op hver uge, hver søndag. Så jeg filmer fra mandag til torsdag, og så redigerer jeg fredag, og så holder jeg 2 weekenddage alene selv uden arbejde. Men det har jeg ikke, og så bliver videoen lagt ud søndag. Men det har jeg ikke fået gjort, fordi jeg har virkelig jeg har ikke haft travlt, men jeg har virkelig haft planlagt for den her video, som vi skal til i dag. Eller ja, i dag. Og hele måneden igennem. Fordi denne her måned, der bliver lagt 1 video ud i den her måned, som er den her video, som jeg filmer lige nu. Og det er fordi, at jeg vil se, hvor meget garn jeg kan bruge igennem hvor meget garn jeg bruger i en hel måned, og hvor mange projekter jeg får færdiggjort hele måneden igennem. Men inden jeg begynder at gå i gang, så vil jeg lige sige reglerne for den her video. Det er, at jeg hækler så meget som jeg kan. Når der er en rulle, der er tom og har en label, så tæller det. Men hvis den ikke har noget label, og jeg aner slet ikke, hvor den er fra, så tæller den ikke. Men hvis den ikke har en label, og jeg ved godt, hvor den er fra, så skriver jeg det ned på sådan en notepad. Hvis jeg har en kæmpe rulle garn, som jeg har mange af, og jeg har oprullet den, så skal jeg være færdig med, fordi at for det meste af dem bliver lavet ud i 2, så skal jeg være færdig med begge 2, før det tæller som en hel rulle. Og så putter jeg dem alle sammen ned i sådan en her pose. Jeg tænker, at jeg vil begynde med nogle scrunchies. Sådan en her lille sløjfe. Nu er det så ja, det er aften nu, og jeg tænker, at jeg kommer ikke til at færdiggøre noget garn mere i dag. Vi har fået lavet lidt. Vi har fået lavet næsten 4 scrunchies. 2 af dem blev ikke helt færdige, men 2 af dem gjorde. Og så fik vi lavet videre på min søsters bukser.
Yes. Og jeg fik faktisk også lavet 2 sådan nogle blomster kopholder. De ligger i min seng, men dem har jeg ikke vist jer. Men ja. Og til sidst, men ikke mindst, så fik jeg også lavet 2 sløjfer. Den her krøller lidt. Men jeg fik lavet 2 sløjfer i dag. Yes. Og i dag af hvad vi har fået brugt af garn, så var det kun 2 faktisk. Kun 2. Vi blev færdige med en oat milk og en mørkebrun fra Scrunchies. Så det er jo bare i ved dem på første dag, og så ses vi igen i morgen. Det er den 3. februar. Jeg glemte at filme i går, men derinde i går, jeg fik hæklet en lille smule og strikket lidt en lille smule i går, men jeg fik ikke brugt op garn. Update. Det er faktisk den 4. februar. Jeg er så ked af det. Jeg slet ikke har haft updatet jer, men i går havde jeg heller ikke brugt garn. Faktisk ikke. Men det gør jeg i dag. Det vil jeg gerne gøre i dag. så ved I det. Men jeg har forsøgt. Jeg lavede noget i går. Jeg lavede faktisk 5 ting, 6 eller 7 ting i går. Men jeg har ikke fået brugt noget garn. Så jeg tænker i dag, altså jeg har lavet lidt i dag. Jeg har fået strikket lidt på min søsters Sophie scarf. Men jeg er ikke blevet færdig med den endnu. Men jeg tænker faktisk, at jeg vil gerne lave en hoodie til mig selv. Ja, jeg vil rigtig gerne lave en hoodie til mig selv. Okay, så det er den 7. februar. Jeg er så ked af det. Jeg er simpelthen så ked af det. Hvis I sådan rykker lidt, det er fordi, jeg er i min seng, men I står på en holder, okay? Ja. Så det er den 7. Og jeg har faktisk også glemt at skrive i den her. Så det skal jeg også lige have gjort. Så det gør jeg faktisk, imens jeg lige snakker med jer. Jeg har det her. Yes. Så skal jeg lige bladre om til det. Yes, sir. Yes, sir, yes, sir, yes, sir. Der. Så. Jeg har allerede skrevet ned fra, hvad jeg har lavet den 3. februar. Jeg har bare skrevet ned, hvad jeg har lavet færdigt. Så det gør jeg lige hurtigt. Der. Mørkegrå akryl. Så den putter vi også bare ned med de andre 2. Og i dag, der skal vi videre med hoodien. Jeg er i gang med en front panel og en start af en hood. Så er det blevet aften, som I nok kan se, det er bare virkelig mørkt udenfor. Og jeg fik færdiggjort en akryl skein.
Yay! Det er den 9. februar. Jeg er virkelig undskyldt for, at jeg ikke har filmet i går. Jeg har hæklet i går, men jeg fik ikke brugt op noget garn i går. Desværre. Men derfor jeg ikke filmet, det var fordi jeg fik min kvindelige månedlige del. Ja. Og jeg havde smerter, og jeg havde ikke lige lyst til at filme, mens jeg havde smerter. Så derfor så filmede jeg ikke. Som I nok kan huske, kan ikke huske, om jeg har sagt det, men når jeg er færdig med den her hoodie, så har jeg ikke mere grå akrylgarn tilbage. Så jeg har været inde på Jørgen Livings hjemmeside og har købt noget garn, ja, som jeg fik hjem i dag. Og jeg har også lige foldet det yderste stykke, så det ikke klister på garnet. Så det første vi har, det er selvfølgelig 2 sorte til min søsters bukser, som jeg også skal have lavet videre på. Ja. Så har jeg købt en bordeaux-rød. Ja, det er en bordeaux-rød det her. Og det er fordi, at jeg har nogle roser, som jeg prøver virkelig meget at finde den farve garn til. Men jeg tror, jeg har fundet farven, fordi jeg havde kigget lidt på dem. Og den her farve, den er rimelig tæt på, på den røde farve, som jeg brugte til roserne. Det er nemlig sådan en mørkerød. Den er meget mørkere, end den er på, klippet her ind på kameraet. Den er meget mørkere. Men jeg har købt en bordeaux-rød, fordi jeg har ikke har mere den farve. Sådan set slet ikke mere den farve, og jeg kan slet ikke finde ud af, hvor min stedmor har købt den henne, fordi jeg har bare fået en kæmpe kasse fra min stedmor med, der var 2 kæmpe store ruller mørkerød, som jeg kun har brugt til blomster, sådan set. Og så til nogle andre ting, sådan set også lidt. Men jeg har simpelthen ikke engang, mærket, eller noget som helst. Så, men jeg tror, jeg har fundet farven. Så har jeg købt den hedder Limestone. Det er meget en lysbrun beige farve. Jeg har købt en lyselille, den hedder Orchid. Og det er fordi, jeg ikke har særlig meget lyselilla. Eller jeg har lige købt lyselilla, men jeg elsker lyselilla, og man kan aldrig gå ned med lyselilla, sådan set. Så. Hvad har vi ellers? Jo, så har vi faktisk de 2 grå, som jeg ikke har særlig meget af tilbage. Jeg har købt 2 af hver. 2 mørkegrå. Den er lidt mørkere end min hoodie, men som jeg gerne vil lave. Men det er okay. Hvis jeg skulle have købt en lysere, så var det meget lysgrå. Og det gad jeg ikke at have. Så jeg har købt, den hedder Adventure. Det er sådan en skovgrøn. Jeg vil sige, det er græsgrøn, faktisk. Den er lidt mørkere end sagegrøn, faktisk. Jeg vil sige, det faktisk er sådan en dust green. Det vil jeg faktisk sige. Og her har vi sagegrøn. Den hedder sådan noget andet. Den hedder... Jeg ved ikke, om I kan forstå det, men... Fordi det er omvendt, men... Her kan I se, comparison. At de faktisk ikke... Det her er sagegrøn, og det her er adventure, som jeg kalder dust green, eller skovgrøn. Og I kan se, det er i hvert fald. Og til sidst, men ikke mindst, har jeg købt 2 bamsegarn, som jeg skal lave scrunchie uden af. Den her behøver jeg ikke lidt scrunchie uden af, for har jeg 3. Men jeg tænkte, jeg elsker lilla, så hvorfor ikke? Og så har jeg mørkebrun. Så i forgårs, der var jeg i gang med også at lave et lille æg til min skole. Fordi min
Så det er den 11. i dag. Jeg filmede ikke i går, for jeg har haft en lidt dårlig dag i går, og kom tidligt hjem fra skole i går. Men vi har to garn fra i går af, som vi har fået opbrugt. Vi fik opbrugt lyseblå akrylgarn og en mørkegrå fra en hoodie. Den lyseblå, det er fra en taske, jeg lavede. En af mine whips. Jeg fik ikke opbrugt noget garn i mandags. Så det var først det fra bogen af. Så som I nok kunne se i sidste klip fra i onsdags, at vi blev faktisk færdige med noget garn, men vi havde ikke jeg mærkede til den, så vi bliver nødt til at skrive den ned. Så jeg har skrevet den ned her. Jeg har ikke lige posen med mig. Den ligger over ved en kasse, som jeg har lavet til os til materialer. Så jeg putter den ned senere. Men bomuld hvid. Og så i går blev vi færdige med os bomuld hvid. Det står bare på engelsk. For også roser. Så det var faktisk det, vi blev færdige med. Og vi blev heller ikke færdige med det lille garn. Lyserød garn. Ja.
Det er den 19. Ja, jeg har ikke opdateret jer, fordi at jeg har været syg, og jeg har været syg. Men vi har færdiggjort 3 garnruller. Først så blev vi færdige med mørkegrå til vores hoodie, fordi vi blev færdige med vores hoodie. Eller jeg mangler bare sy en lynlås på, som jeg er i gang med. Og så blev jeg færdig med noget uldgarn til mine blomster. Dem kunne jeg lige lave, de her 6 underblade til blomsterne. Og til sidst, men ikke mindst, en print, blå og lilla print fra, der var den, som vi lavede. Den her, det har I så ikke set, men jeg har lavet sådan en her. Så noget af blev jeg færdig med i går, faktisk. Yes. Så det var faktisk det, jeg har fået lavet de sidste par dage. Men ja, lige nu der er jeg i gang med at lave en Sophie hood til, det er en ordre til, som en har bestilt. Så den er jeg i gang med, og så er jeg i gang med en top til mig selv. Og så har jeg gået videre med min søsters top. Så det er bare det, jeg har sådan og lavet de sidste par dage. Så det er den 21. februar, så vi har ikke særlig lang tid tilbage. Vi har en uge, næsten 2 uger. Jeg ved ikke, ja. Jeg tror faktisk, vi kun har en uge. Ja, sådan cirka en uge tilbage af den her video. Ja. Jeg har ikke fået... Ja, jeg har ikke noget... Jeg har ikke opbrugt noget garn. Eller, jeg har arbejdet så godt som jeg overhovedet kan. Altså... Skulle jeg fortælle i går, altså... Blev færdig med 2 ting. Projekter i går, så sådan. Jeg blev færdig med de hvide blomster. Der er en vase nu. Og så blev jeg også færdig med min søsters top. Den mangler bare lige at blive dampet. Nej, jeg har ikke noget... Jeg havde opbrugt det, men det var ikke fra den her måned, for jeg havde teknisk set opbrugt det. Og så havde jeg i sidste måned, og så fordi jeg hægtede det, og så strikkede jeg det i stedet for, så jeg har faktisk stadig garn, så det er ikke opbrugt. Så jeg har ikke opbrugt noget garn. Jeg har opbrugt en halv, men jeg har ikke opbrugt det hele. Så teknisk set, så det er ikke opbrugt noget garn. Og så er jeg i gang med en Sophie hood. Det er en ordre, jeg har fået. Ja, jeg har fået en bestilling på en Sophie hood i mørkegrå, så den er jeg i gang med. Og så er jeg også i gang med en top til mig selv. Bare for, når jeg keder mig. Så det er faktisk bare det, jeg har lavet de sidste par dage, faktisk, egentlig. Og jeg er faktisk også videre med min sweater. Ja, den har jeg ikke kommet videre med siden sidst. Jeg fik lavet, det er derfor, jeg ikke har fået lavet på den siden sidst. Det er fordi, da jeg blev færdig med selve kroppen, så bind off
Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Jeg ved ikke, hvad det hedder på dansk. Det gjorde jeg forkert, så det var ikke sådan noget stretchy noget. Det var meget sådan tight. Jeg kunne ikke engang få den over min brystkasse. Det kunne jeg ikke engang få over. Og så har jeg ikke, lavet noget på den i 2 måneder, og så i dag vil jeg rigtig gerne, travle det hele op. Så jeg fik lige min mor til at hjælpe mig med at travle det op. Og så fik jeg endelig lavet en god stretchy bind-off, der ikke tager så lang tid som den Italian bind-off, som er sygt grim. Den her er mega pæn. Og nu er jeg sådan set i gang med ærmet. Yeah. Det er den 24. Ja, midt på dagen. Og jeg blev færdig med en lilla til den her top, som jeg lige er blevet færdig med. Yes, sure. Love it. Så ja, det er jeg lige blevet færdig med. Det er den 27. februar, så vi har i dag og i morgen til at få brugt noget garn. Men jeg vil bare lige sige, at i går der fik jeg opbrugt 2 garnruller. Jeg fik opbrugt en hvid og en pink. Så det var jeg fik opbrugt i går. Yes! I dag der tror jeg ikke, jeg får brugt noget garn, men det må vi lige se. Jeg kommer i hvert fald ikke til at filme i dag. Overhovedet ikke udover nu, fordi at jeg skal til Esbjerg sammen med min søster. Fordi hun skal til Afrika, så hun skal købe noget tøj til Afrika og sådan noget. Og så skal jeg hjem til min far og få spist noget aftensmad. Så jeg tror, jeg filmer ikke i dag. Men jeg kommer til at filme i morgen. Bare roligt. For jeg kommer hjem igen. Så. Men ja, det var bare lige en update, at vi har fået opbrugt 2 ruller i går. Jeg var så glad, da jeg fik endelig opbrugt noget garn. Det er den sidste dag. Ja. Vi har en indtil videre. Jeg tror ikke, jeg får lavet flere. Eller brugt op mere end det her. Fordi og det er, den hedder Girly Pink. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det. Den hedder Girly Pink. Men jeg tror ikke, jeg får opbrugt mere garn i dag. Fordi nu skal jeg sådan set videre med en bestilling. Og jeg fik lavet, jeg har faktisk bare sådan her og lavet firkanter. Sådan set, jeg fik færdiggjort en firkant og fået lavet en firkant. Og så fik jeg hovedpine. Og nu går jeg over til den her bestilling. Men jeg fik da i det mindste en ud af det her. Så det er godt. Der er gået et stykke tid, og jeg ved, jeg kommer ikke til at bruge op mere garn i dag. Så, jeg tænker bare, at vi skal tælle. Vi har ikke brugt så meget, som I nok kan se. Men, nu får vi se. Så, jeg tæller lige, og så kommer jeg tilbage. Så, vi har 4 røl her. Så har vi 4 bomuld, og vi har 3 Yarn and Colors garn fra Yarn Living af. Vi har 2 Wow akrylgarn. Vi har 2 bamsegarn og 1 uldgarn. Det var det, vi havde, og i alt bliver det 16. Ja. Det var ikke så mange. Det var næsten halvdelen. Kind of.
ja. Men ja, det var det. Jeg ved ikke, hvad jeg ellers skulle sige. Vi havde i hvert fald mange dage, hvor vi ikke havde lavet noget. Og så havde vi også mange dage, hvor jeg havde lavet noget, men jeg fik ikke brugt noget, så... Men der er ikke så meget at sige der. Og så havde jeg også mange off-dage, og mange dage, hvor at jeg skulle noget, hvor jeg ikke kunne hækle, og alt det. Men ja, jeg vil sige tusind tak, fordi I så med i den her video. Jeg er lidt ked af, at jeg ikke fik lavet så meget i den her video, og folk brugte op meget garn. Men jeg forsøgte i det mindste, men ja... Men det var også fordi, jeg havde en del projekter, store projekter, hvor at jeg fik brugt meget nyt garn. Og så havde jeg også et projekt, hvor jeg kun fik brugt 1 rulle, med næsten 2. Men det gælder jo ikke. Men ja, vi ses i næste video. Hej hej!